Menneskedyret er Julius senior. Kroppen har tilpasset sig gennem millioner af års evolution. Vores tankegang og adfærd i dag stammer fra vores forfædre. Ser vi på chimpansen, der er vores tætteste slægtning, kan vi i dag stadig se mange ligheder mellem dem og os. Vi Homo sapiens er de sidste af en urgammel slægt af menneskedyret. I dag er vores hjerne omtrent 4 gange større end vores forfædres og former måden, vi lever, tænker og opfører os på. De hurtige skift i miljøet gjorde det svært at nå at tilpasse sig ved udvikling. Derfor måtte man ændre adfærd. Kun de, der var kloge nok til at ændre deres adfærd og spisevaner, overlevede. De udviklede altså en tilpasningsevne samt mental fleksibilitet og lærte at tilpasse sig det miljø, de levede i. Måden vi lever på i dag, indviklet og teknologisk, til forskel fra vores forfædres enkle liv med få redskaber, skyldes sandsynligvis udviklingen af hjernen. Udviklingen af hjernen er essentiel i menneskedyrets evolution, men det er dog ikke det eneste, der har gennemgået en essentiel udvikling. Nogle af disse vil vi kigge nærmere på. Først så vil vi lige komme ind på snuden. Som vi kan se, så er snuden blevet mindre gennem årene. Som vi kan se på vores målinger, så er snuden blevet mindre. Gennem miljø- og klimaforandringer har evolutionen medført mindre snude. Dette skyldes, at de varme miljøer ikke har haft brug for så meget plads til opvarmning i luften som i kolde miljøer. Ydermere spillede instinkterne en større rolle for vores forfædre. De havde brug for større lugtesans, end vi har i dag, så de brugte disse til at lugte, hvorvidt der var fare på færre i nærheden, lugte sig frem til føden, og senere som Homo erectus også til jagtinstinkt. I dag har vi ikke det samme behov for at bruge vores sanser. Det skyldes, at de dengang skulle bruge deres sanser til jagt for at finde føde, og i dag får vi bare serveret maden. Tænder. Man har beholdt samme antal af tænder gennem evolutionen, hvorimod størrelsen, formen og placeringen af tænderne har ændret sig med årene. De såkaldte hugtænder er formindsket med årene, i takt med, at vi har lært at bruge redskaber. For eksempel havde vores forfædre ikke kniv og gaffel, så derfor måtte de bruge de store hugtænder til at adskille maden og gøre den lettere tilgængelig og dermed mere spiselig. Bredden af hjørnetænderne er formindsket med evolutionen. Dette skyldes, at vi er blevet bedre til at bearbejde føden, før vi indtager den, end vi var før i tiden, hvor vores forfædre måtte bearbejde maden med tænderne. Tænderne spiller også en rolle sammen med læber, tunge, strube og stemmebånd i udviklingen af taleevne. Dette kan man se ud fra aftegningerne af disse fossiler. På disse aftegninger af chimpansens, afarensis, Homo erectus og Homo sapiens fossiler fremgår udviklingen af tykkemuskulaturen gennem evolutionen. Det fremgår af målingerne samt observationer, at afarensis har udviklet større tykkemuskulatur, end chimpansen havde. Dette skyldes sandsynligvis, at chimpansen primært levede af en plantebaseret diæt og skulle tygge på bløde ting som blade og frugt, hvorimod afarensis levede i et andet miljø, nemlig mere på savannen, hvor der ikke var samme bløde føderessourcer som i junglen. Det tyder på, at disse også primært har levet af plantebaseret diæt, men mere udgørende af hårdere ting, såsom nødder, rødder og insekter. Herefter er tykkemuskulaturen formindsket med evolutionen. Altså havde Homo erectus en markant mindre tykkemuskulatur end både afarensis og chimpansen, og Homo sapiens har en yderligere mindre tykkemuskulatur. Denne udviklingsmæssige formindskelse skyldes formentlig, at ændringen i vores diæt samt udviklingen af brugen af redskaber, at menneskedyret fik mindre og mindre brug for en kraftig tykkemuskulatur til at knuse føden med.